Så du har ikke andet i hovedet end sex hele tiden? Og jeg beder om vand potplanteren for en såpæk. Push jeg her. Fuldstændig proppet med sextanker. Hej, din lækker røv. Må hold op med at tale til min bagdel, som om jeg er et kæledyr. Lillebjerg bliver da forvirret. Hun tager hele hånden ind i munden sådan her, og hun tror, jeg ikke ser det. Ja, hun kommer. Hun kommer delen med. Hun kommer hårdt. Det må også være svært, når nu han er så stor, Peter, og du er så bitte. Ja, hvordan han sådan overhovedet kan nå ind? Måske I kunne tale bare en lille smule højere. Jeg tror, der sidder dernede i bord 5, der ikke kan høre, hvad I siger. Det her, det giver vi kraft ind, ikke mere. Vi lever et tomt og fisseløst liv. Lad os blive skilt. Du får nogle kontanter i hånden, og så slipper vi fra det der advokatlort, som kun gør en pisforvirret. Gør en pisforvirret? Alt for meget papir og bare det. Står der idiot her? Ja! 2,5 til hver. Det er jo ikke så meget. Det er millioner. Det tror jeg skal kaste op i. Konen kører rundt i Mercedes, og I sidder her lige nu på førtidspensionister fra Bulgarien. Og jeg bare lukker den hjælp. Du har hyret en russisk lejemorder! Jeg er fuld! Når nu de kan høre en morder, hvorfor skulle vi så ikke? Ja, fordi det er ulovligt. Ulovligt? Ja, det er ligestilling. Det var kvinden i mig. Hun kom pludselig bullerne frem. Du er en mand! Kan ikke tænke uden Chardonnay. Jeg henter mere. Du vil ikke ud og lede efter mænd, der ser en smalbrud vidt. Og et ord, hvad? Hvad fanden i helvede ligner, hva'? Den sprang faktisk ved, men det er fandme aldrig set før. Jeg har fandme vist den kvinder med kæmpe stor manderserid. Mænd har da også et hul. Som ligesom er skabt til et andet, ikke også? Det ved jeg da ikke. I putter tit kreds omkring det hul, ikke? Ikke for pokker. Som sulten kat omkring en pakke lav på steg.